I 100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet lige ret? I 1969 blev pornoen givet fri. Men er pornoens kvinder også givet fri? En af mine allerførste sexscener i pornobranchen var en rigtig fræk sandwich. Med to meget flotte og frække og veludrustede franskmænd. De gav mig en fantastisk oplevelse og en endnu skønnere orgasme. Det var en rigtig, rigtig hed og meget sexet oplevelse. Jeg forlod Danmark med en meget stærk frihedstrang, og jeg havde et stort behov for at sætte mig selv på spil. Jeg blev langt væk fra den danske konformitet og middelmådigheden, der forsøgte at låse mig fast. Jeg var grænsesøgende og havde brug for at slå hul i janteloven. Efter blot 3 år 30 pornofilm havde jeg etableret mig selv som international og meget succesfuld pornostjerne. Min plan var faktisk aldrig at vende hjem igen. Men jeg fik et tilbud, jeg ikke kunne afslå. Og det var tilbud om at være med i sitcom-serien Langt fra Las Vegas. Og da jeg kom tilbage til Danmark, var jeg virkelig, virkelig langt væk fra Las Vegas. Jeg havde været med til at skabe en rolle, jeg nu ikke kunne komme ud af. Og selvfølgelig havde jeg en fornemmelse om, at jeg skulle hjem til noget ballade i Danmark. Men jeg var selvfølgelig ikke helt forberedt på det, jeg nu skulle komme til at opleve. Blandt andet blev jeg interviewet af Hans Engel en gang på tv. Men interviewet føltes nærmere som et slags forhør, hvor han bombarderede mig med spørgsmål. Og blandt andet spurgte mig, hvad ville jeg sige til, hvis jeg en dag fik en datter, og hun også ville være pornostjerne. Han forsøgte virkelig at få mig til at afsløre, at jeg havde begået en fejl. Men Engel var ikke den eneste. Igennem utallige interviews forsøgte medierne at få mig ned med nakken. De ville have mig til at indrømme, at jeg havde gjort noget meget forfærdeligt. Jeg skulle angre for åben mikrofon, som om jeg var en kriminel. Men jeg angrede ikke. Jeg stod inden for mig selv og har valgt en karriere som pornostjerne. Både som menneske og ikke mindst som kvinde. Og det naturlige ville have været, at kvinder ville have forstået og have støttet mig. Men til det kan jeg bare konstatere, at de har faktisk været mine største kritikere. Og jeg har faktisk ofte tænkt over, hvorfor skulle jeg stå model til alt det? I virkeligheden så tror jeg faktisk slet ikke, det har noget med min person at gøre. Jeg tror, det fungerer sådan, at min historie fungerer som et slags spejl for kvinders hemmelige drømme og deres uforløste seksualitet. For ikke at tale om mændenes konstante liderlighed. At når spejlet så bliver holdt op, så kommer reaktionen. Og indimellem har det faktisk været rigtig hårdt. Jeg er en meget følsom kvinde med et kunstnerisk sind. Og jeg kan meget tydeligt mærke andre menneskers energi omkring mig. På en gang føles det som om, at alle vil have en del af dig. Og alligevel vil de slet ikke have noget med dig at gøre. Det er en underlig dobbelthed, som har fået mig til at føle, at jeg aldrig bliver anerkendt i samfundet. Heldigvis har mit store mod, min ukuelige livslyst og min stærke drivkraft holdt mig positiv i troen på det skønne liv, jeg har fået. Og jeg ser det i dag som en gave, at mit liv har givet mig muligheden for at fortælle en smuk kvindehistorie, der handler om at være stærk i troen på sig selv.